Politi! Kontrol! Skaber mere vold! Politi! Kontrol! Skaber mere vold! Politi! Kontrol! Skaber mere vold! Politi! Kontrol! Hvad skete der? Hvad skete der? Var det fedt? Hvad skete der? Vi kunne ikke rive mig ned. Hvad kunne de? De var 3 mænd. Jamen ikke mere nu. Så kom jeg videre. Det er jo et spil det her også, for lige så hiver de altså en peberspray. Ja, jeg stoppede, det må jeg undskylde. Det kan simpelthen ikke være rigtigt det der, altså. Nej. Du havde fået så mange klø med stadion, det skal du bare vide. Okay. Hvis det havde været rigtigt det her. Er det trusler nu, eller hvad? Nej, det er bare for at sige, at det vil være rigtigt. Godt, vi stopper.